godt begynde, tror jeg, at... nej, det ved jeg ikke. Den er ekstremt stærk stadigvæk. Ja, okay. Den var også relativt stor. Altså, jeg aner jo ikke, hvordan jeg skal fight den. Hvad siger du, Holger? Jeg er bare glad for, at det ikke er mig nu. Jeg ved. Jeg skal have noget video af det her. Okay, Skal du øve den? nu, mand. Så må du spænde bremsen lidt, og så prøve at give den lidt modstand. Hvis jeg får lagt første gang, så er man lidt mere forsigtig. Ja, selvfølgelig. Nej. Nej, for fanden. Nej, kom af. Ja. Sådan. Magnus, det skal du da ikke filme det der.